Det er endelig blevet tid til det. Vi skal selvfølgelig lave den klassiske video, som altid bliver lavet i starten af et nyt FIFA. Det er nemlig, som I selvfølgelig kan se på titlen, mit allerførste draft i FIFA 22. Og det skal faktisk også siges, at det her kommer til at blive den allerførste kamp, jeg nogensinde spiller i Ultimate Team i FIFA 22. Fordi jeg har spillet selvfølgelig i karriere mod Conte Premier League. Jeg har ikke spillet en eneste Ultimate Team kamp endnu. Ikke en eneste. Det bliver altså det første, jeg går at gøre. Så ja, ikke noget med, at jeg skal bygge min første draft, jeg skal også spille min første kamp også med team. Det kommer til at blive rigtig sjovt. Men ja, lad os da bare komme direkte i gang, som I kan se, så har jeg tilføjet nogle FIFA points. Jeg kommer til at bruge forhåbentlig alle dem her bare på at spille draft. Ikke noget af det, der pakker det, det er alligevel bare fucking scam. Fuck EA. Men draft, det kan vi til gengæld bruge til noget. Det er sjovt at lave, det er sjovt at spille. Og så får du den der også pakker bagefter. What's not to like? Fantastisk. Så vi hopper altså ud i det. Let's fucking go. Allerførste formation, der skal vælges. Og der er nogle okay muligheder. Jeg tror... skulle man prøve en falsk nier? Det kunne faktisk være sjovt med en falsk nier. Kunne det ikke det? Jeg synes faktisk, det kunne være fucking sjovt at prøve. Det er sådan en formation, man ikke sådan rigtig spiller. Vi gør det sgu. Lidt specielt. Vi kører med det. Lad os se, om vi kan prøve noget meta af her. Vi tager den første spiller. Det var nogle sjove valg egentlig, det var faktisk nogle virkelig sjove valg. Jeg tror vi vælger at gå med Aubameyang. Stadig ikke et decent kort, god pace osv. Han har en Hunter, kan vi jo på sig også. Det er ikke helt dumt faktisk, gå med ham. Så kan vi prøve at se om vi kan få noget Premier League ud. Lad os bare op direkte i gang. Venstre kanten. Vi går med Jamie Newton, han er tidligere Arsenal spiller. Så det har faktisk ikke noget som helst at gøre. Men inden vi hopper helt videre med videoen, så skal jeg lige give et kæmpe stort tak til dagens sponsor. Jeg er nemlig valgt at team up med en hjemmeside, der hedder Eneba.com. Det er en hjemmeside, hvor du kan købe spil. Du kan købe koder både til PlayStation, til Xbox, det kan være til PC, Fortnite, altså FIFA, whatever. Om det er spil, om det er gift cards, you name it. De har det hele derinde. Over 20.000 produkter har de faktisk at vælge imellem, og det bliver bare større og større. Som I kan se, så er vi inde på hjemmesiden her, og allerede her har de top games. Du kan finde en masse forskellige, men du kan også bare gå ind og kigge på de forskellige kategorier. Jamen, leder du efter nogle spil til Steam på computeren, du kan lede efter noget Xbox, PSN, så har de det der. Du kan også gå ind under gift cards for eksempel, hvis du søger noget. Lad os sige, du søger nogle FIFA points. Du gerne load op nogle FIFA points, jamen så kan du gå herind og finde det. Der har de nemlig koder til PlayStation Store, så du kan bare gå ind og tilføje det der i stedet for. Selvfølgelig er det bare vigtigt, at I husker at købe til Danmark, men det er sikkert på, at I nok skal finde ud af selv, hvis det endelig er i hvert fald. Lad os for eksempel sige, at jeg vil købe 12 måneders medlemskab til PlayStation Plus, jamen så kan jeg bare gå herind, finde koden, tilføj den til kurven. Og ikke nok med det, fordi jeg er teamet op med dem, så har jeg nemlig også fået min helt egen rabatkode. Men du kan få 3% rabat, hvis I bruger den. Den er krav til FIFA, super enkelt, smider den ind, bum, så bliver der lige trukket lidt af. Igen, det er ikke det største, men det er da lidt. Det giver lidt ekstra, så hvis man måske lige mangler et eller andet hurtigt, så kan man finde det der, og så også få en god pris på det i hvert fald. To andre super fede ting ved Eneba.com, det er først og fremmest, at jeg har gode reviews inde på Trustpilot. Og jeg håber også, I ved alle sammen derude, at jeg kunne ikke finde på at team up med et eller andet, som ikke var legit. Jeg kunne ikke finde på at sidde her og prøve at sælge et eller andet scam. Altså Eneba er fuldstændig legit, gode reviews, som I kan se. Der er ikke nogen problemer at komme efter der overhovedet. Den anden fede ting er også, at hos Eneba, der går de selvfølgelig også op i, at du som køber hverken skal være i tvivl eller bekymre dig omkring, at det du køber faktisk er legit. Altså for eksempel hvis du får en kode, at den rent faktisk virker. Derfor så tilbyder de faktisk en 24/7 live support chat. Det vil sige, når inde på døgnet du køber et eller andet, hvis der er nogle problemer, du skriver bare derind til dem, og så fikser de det hurtigst muligt. Men jeg endnu en gang tusind mange gange tak til Eneba selvfølgelig for at sponsorere den her video. Jeg er virkelig, virkelig spændt på at starte det her samarbejde op. Det kommer til at vare noget tid, så den her rabatkode kan I også altid bruge. Der er altid link ned i beskrivelsen, hvor I kan gå ind og tjekke hjemmesiden ud, hvor I også kan se, hvad min rabatkode er, hvis det endelig er. Men anyways, nok snak. Lad os komme tilbage til videoen. Vi gør det. Jeg tjek, Mohamed Salah. Oh my god, et kort. 90 pace, 90 dribling. Ja, tjek. Ham tager vi da lige imod der. Perfekt. Kunne ikke få en bedre højrekant. Passer skide godt ind. Og så er vi tilbage igen til endnu mere trash. Goddammit. Nå, vi går jo selvfølgelig bare med Xhaka, fordi vi får Premier League linket, men... Det er virkelig trist. Okay, vi fortsætter. Vi får her... EA, kom nu lige lidt. Vi tager også lidt Chamberlain. Ja, det er okay. Vi skal lige steppe lidt op her. Step lige lidt op, EA. Nej, det har I tænkt jer godt. Det er også helt fint. Det er helt fint. Jeg er slet ikke pissed over det. Spørgsmålet er, om vi tager... Jeg ved ikke. Canales, I guess. Vi tager Trevis Rated der. Hopper videre. Venstre bakken. Den der Theo Hernandez. Oh my god. Jeg ved godt, Reguilón. Skal man tage... Jeg er næsten nødt til at tage Reguilón for kemien.
Fordi hvem så realistisk set, hvem skulle jeg få ind i stedet for Theo Hernandez? En Ante Rebic på venstre kanten, det kunne redde det. Men det er også bare meget at gå efter, fordi man kan sige, at Gervinho spiller heller ikke længere i Serie A, så han får engang det link. Oh no. Fuck. Han er fandme dygtig, Theo Hernandez. Jeg kan ikke undgå, men jeg kan ikke undgå at tage Theo Hernandez. I'm sorry, det gør jeg simpelthen ikke. Det er et af de bedste venstrebackskort, du kan få lige her. Til at starte med, i hvert fald i FIFA, så... Ja. Okay. Det er godt nok elendigt, det her. Jeg tror, vi går med ham, bare lige for at få et link. Fordi det, der er ikke rigtig noget ellers at komme efter. Kom nu lige lidt. Her måske. Sergio Ramos, men han er bare ikke igen. Han passer bare igen. Så hvad fanden. David Alaba er selvfølgelig også, men ja. Jeg tror, vi går med Sergio Ramos alligevel. Højt rated kort. Måske vi kan få det til at fungere på en eller anden måde. Det sejler fuldstændig det der draft her. Det var da godt nok utroligt. Højre bak, ja tak. Ja tak. Det ham tager vi det lige hurtigt en Hakimi der, så får vi de grønne længe til at ramme os. Det redder det. Hvis vi lige får en Kjellan Navas her, eller en Donnarumma. Donnarumma, giv os Donnarumma, please. Eller lad være med at give os. Okay, det er vel næsten Huerta, der er den bedste at tage. Ja, det er det faktisk. Vi er Premier League, og han får alligevel spansk til at ramme os. Vi gør det. Vi går med Huerta. Giv os lige nu den Donnarumma. Kom nu lige her, EA. Ikke Buffon igen. Jeg valgte ham ikke sidst. Jeg vælger ham heller ikke igen. Altså, stop jer selv, EA, for fuck's sake. Jeg tror, vi går. Lad os bare tage mig med Ruiz Silva. Ja, whatever. På videre i hvert fald, ude af bænken er vi i gang med nu, og... Altså... Jeg ved ikke, om det er mig, der har høje forventninger. Jeg ved godt, det er starten af FIFA, så det er ikke, fordi der er alle mulige sindssyge special cards, men det er jo katastrofalt, det her. Vi har nærmest kun fået non-rare spillere. Okay, det er så løgn, går jeg op og kigger på holdet, men mange af dem er non-rare. Wow, er det bare mig der forventer for meget, eller er det virkelig, virkelig uheldigt, det her draft her? Det er jo fuldstændig ikke, fuck, vi vælger her. Lad os gå med. Det ved jeg ikke, vi går bare meget mere. Fuck it. Der er næste spiller, come on. Nej, okay. Altså, hvad er det her? Hvad er det her? Hvis vi går med ham her, så kan vi da i hvert fald lige få en lidt hurtigere centerback ind fra Serie A, men altså, oh my god, hvor det okay, så ja, lige om TV, den Belli er jo faktisk et decent core, vi kunne også tage ham her Grifo. Nej, vent, han spiller i Freiburg, gør han ikke, jo, det er den tyske liga, jeg tror det er ham fra den italienske liga, som kunne få et link med Theo Hernandez på kanten, det kan han ikke engang. Jeg tror alligevel, vi tager Leon Belli, fordi han kan jo sådan set bare blive smækket her på den her højre kant. Går så lidt ned i kemi. Vi kan smide om der. Come on, vi fortsætter. Vi får, ja tak. Okay, det her, det er lidt mere det, vi leder efter. Det er jo, du først spiller faktisk i Udinese. Der er simpelthen Pellegrini, der kunne få det link med Theo Hernandez. Se, fordi Alan er jo den oplagte. Så den er definitivt midtbane. Men, det er lige før, jeg tror, vi er nødt til at tage det, du fed for at få det link til Theo Hernandez måske. Og så alligevel. Er det virkelig nødvendigt? Den er faktisk virkelig svær, den her. Den er faktisk virkelig, virkelig svær. Jeg tror, vi tager Deulofeu. Også bare fordi han er bedre end Gervinho, så ja, det er lidt en upgrade. Det går vi med. Smider på venstre kanten. To spillere tilbage på udskiftningsbænken i hvert fald. Oh, okay, og så får vi lige en Erling Haaland. Hold da kæft. Altså, Martial passer sjovt nok ikke rigtig ind. Nani passer ikke rigtig ind. James passer, har vi i hvert fald ikke brug for. Grealish kunne faktisk også være sjovt. Og han kunne også godt være sjovt. Men du kan bare vi kan ikke sige nej tak til Haaland. Det kan vi simpelthen ikke. Vi tager ham. Jeg er nødt til at tage Haaland eller på den der. Altså det kan jeg simpelthen ikke komme udenom. Nu får se det her. Det var lidt mere det jeg søgte. Det var lidt mere sådan det her jeg søgte. You know what I'm saying? Altså sådan lidt højere rated spiller. Det har virkelig virkelig været katastrofalt indtil da. Altså det er faktisk irriterende nu, vi så får to virkelig gode, vi får tre virkelig gode spillere. Og dog, vi har faktisk ikke brug for Trent. Carvajal har vel ikke brug for. Vi har Hakimi. Okay. Den ligger mellem Bernardo Silva, for vi kunne smide ham ind i stedet for Oxlade Chamberlain. Og så er der selvfølgelig også Insigne, venstre kanten, linker stadigvæk til Theo Hernandez. Det tror jeg faktisk vi gør. Smider ham derude. Vi får en højere kemi, fordi han er venstre ving. Okay, makes sense. Fem spillere tilbage på reservebænken. Og vi får her en Immobile kunne godt give noget bedre kemi faktisk. Er det ikke? Det kunne faktisk godt være. Et Hazard går i hvert fald ikke. Et Carlo Pereira er også et shout, men så alligevel ikke. Altså, jeg har bare fucket det draft op, fordi det er bare all over the place. Sergio Busquets, som måske også, ved du hvad, jeg tror vi går med Immobile.
giver det overhovedet bedre, selvom det er, og det gør det så faktisk overhovedet ikke engang. Nå, så er det jo fuldstændig great. Det går virkelig, virkelig, virkelig lindigt det her. Og nu er vi også bare tilbage til dårlige spillere. Fellaini, Danny Rose, ja. Yeah. Måske Fellaini alligevel. Så kan vi sætte ham i stedet for Xhaka. Det ved jeg ikke. Tre spillere tilbage. Her får vi Adama Traoré. Kan vi ikke rigtig bruge til noget som helst. Vi får jo Kimele. Ham tager vi sgu. Når du får jo muligheden for at få Joachim Mæle, så spiller du altså ikke den mulighed. Okay. Og igen. Virkelig, virkelig ringe. Jamen, lad os så bare bygge et danske hold. Altså, nu er vi ikke engang. Altså, Josef Poulsen, jeg har joined the fucking team. Og så har vi en spiller tilbage. Oh my god. Det er fuldstændig elendigt, det her. Mit første draft! Ja. Altså vores angreb er da okay. Vi har nogle okay forsvarsspillere. Midtbanen den sejler. Den sejler fuldstændig den midtbane der. Ja, det gør den godt nok. Ja, det bliver sgu ikke bedre. 84 rating. Ja tak. Vi kører falsk nier med. Igen, der er nogle okay moments her på holdet. Og så er der også bare nogen der slet ikke fungerer. Lad os se hvad vi står overfor. Ja, vi står overfor et hold der har fuld kemi. Det er jo lidt nederen. Han har Son, Mané, Inform, Salah. Oh god. Selv Richarlison er foran et godt kort. Kyle Walker på højrebakken. Alisson inde på mål. Og det er min første, det er min første FIFA-kamp. Eller ikke FIFA-kamp, første Ultimate Team-kamp. Altså. det kommer ikke til at blive kønt. Ja, så er det kørt her. Mohamed Salah, der er ikke offside på ham. Trækker lige ind i feltet. Åh, det går ned. Nej! Den skal vi have med ud af. Den skal vi simpelthen med ud af. Der gik det godt nok. Det gik godt nok langsomt med for afslutning af sted, men det er sgu meget godt lavet alligevel. Okay, fin start. Ja, det er godt lavet. Puh, ja. Få afslutning afsted. Oj, den snupper vi da lige. Ja, tak. Godt spil det her. Godt spil det her. Bomiang! Oj! Oj, igen. Får vi altså lige testet Alisson af en gang. Oj, det er godt spil det her faktisk. Granit Xhaka af alle spillere kommer til afslutningen igen. Alisson med en redning. Jeg sparker til min modstander. Det er hans første i kampen. Spiller den kort. Nu skal vi hurtigt ud til. Og han må ikke få lov til at afslutte. Han må ikke få lov til at afslutte derfra. Puha. Insigne her. Kommer ind over. Det har vi der. Og Aubameyang. Nej. What? Hvordan var der ikke mål? Jeg har tror legit sådan straight up aldrig nogensinde jeg har oplevet det der i FIFA, at man har brændt derfra. Hvordan gik den der ikke ind? Det var ikke der jeg pegede den hen. Nej, det er løgn. Han skal simpelthen ikke. Og det skal gælde rigtig godt lavet. Nej, han scorer simpelthen ikke på det der. Han scorer simpelthen ikke på, at jeg først afleverer den til en, jeg ikke peger hen til, og så på, at her takler ham, og han får bolden igen. Altså, come on. Igen. Takler på. Nej. Jeg brækker mig. Oj, sygt taget. What? Det var godt taget, det der. Men altså, seriøst, igen. Hvordan? Jeg forstår ikke, hvordan han kommer igennem. Det er godt nok vildt. Stærkt det der. Og så igen, det er ved at pisse mig rigtig meget af nu. At det er hver gang, jeg lige får taklet bolden, så. Men, skulle du tage bolden? Igen! Oh my god! My guy får bolden hver gang. Det er simpelthen til grin, det her. Så, at det skal være sidste mulighed, i hvert fald, hvis vi skal gå fra med en sejr. Kører her, og oh my god, okay. Ligger den ind her? Nej, så står han lige i vejen, mand. Det bliver simpelthen 0-0. Det er fuck det. Vi spiller bare ikke 0-0 i den første kamp. Jeg ved, at det forlænger spilletid, men. Ja, okay. Fair nok. Vi går i forlænget. Spørgsmålet er, lige kunne lære på udskiftninger? Eller bare en enkelt? Haaland? Ja, yeah, why not? Oj. Han har faktisk læst afleveringen, men får den alligevel lige passeret igennem. Så kører vi her. Mohamed Salah.
bagerst i feltet, der har William Bailey. Ja tak, vi fucking gør det, vi ser ham. Og den er der. Finally, dude. What a goal. What a golazo. Og jeg plejer altså at sige, lad os lige se den igen, men det får vi sikkert heller ikke lov til her. Nej, det går vi selvfølgelig ikke. Det er et godt mål. Lad være med at skippe det. Ja tak. 1-0 til os. Var det vigtigt. Haaland får den her. 1-1 mod keeperen. Og se, jeg er faktisk i tvivl om, Haaland er venstre eller højre benet. Så derfor er jeg også med venstre, for det tror jeg faktisk, han var. Det skulle man ikke tro efter den afslutning der i hvert fald. Og det er et godt spil, og det går også bare stærkt. Kommer i vejen. Sindssyg takling det der. Oh my god, en takling af Iso. Den ligger farligt. 1 minut tillægstid. Ja, man skal selvfølgelig bare holde på den, og det gør vi også her. Kører et lille hurtigt kontra til sidst. Skal vi lige have en basse. Kom så. Vi skal lige have en basse. Finder den ind til Haaland. Hvorfor ligger den så meget bag ham? Anyways, vi tager det. Vi vinder vores første FIFA-kamp. Vi er officielt 1-0. 0-1-0-0 i Ultimate Team 100% win record. Så alle jer, der skriver hele tiden, at jeg har shit wreck, fuck off, 100% win record, hvad ved I? Okay, jokes aside, det var godt nok noget af en oplevelse, det der. Ja, vi vinder 1-0. Jeg vil sige, hvis jeg skal komme med en ordentlig konklusion omkring sådan gameplayet, det føles så sløvt, jeg hader det, og jeg ved godt, det er det nye FIFA, sådan har det været i så mange år nu, det er derfor, jeg bare allerede bliver fan af det. Jeg tror, jeg er nødt til det punkt, jeg er nødt til at lære mig, og jeg er nødt til at indse, jeg er nødt til at ligesom lære at vende mig til det, hvis det giver mening. Altså, jeg er virkelig bare nødt til at indse, jamen, det går langsomt. Altså, det føles bare så, ordet sluggish på engelsk, hvis det er perfekt, det er så sløvt, det er bare sådan, Altså du sådan det er frustrerende at spille. Det er sådan min mening omkring SF. Jeg er godt nok ikke fan, men ja, det er selvfølgelig den første kamp. Det kører det bare lige at tilvinding. Det håber jeg i hvert fald. Anyway, som sagt, vi får selvfølgelig sejren. Det er vel det vigtigste. Det er vel det, der tæller, I guess. Så ja, vi tager selvfølgelig med. Draften har I her lige for en god ordens skyld. Leon Bailey med målet. Godt mål. Nu har jeg faktisk været inde og se det igen langt med den. Det er sådan set ligegyldigt. Anyways, vi vinder. Det er jo trods alt stadigvæk smukt. Men ja, det var altså det for den her video her, mine damer og herrer. Min allerførste draft i FIFA 22, og som I ved, så plejer jeg altid kun at spille en kamp per draft. Altid ligegyldigt hvad. Sådan er det. Jeg skal nok give en update, hvis det er, I har lyst til at høre det, hvordan det gik med resten af draften. Jeg går ud fra, at jeg nok røver ud i næste runde anyways. Men ja, Anna er selvfølgelig ikke at sige, men selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi er ligesom med jer sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!